Ja, du er storbror. Storebror. Storbror. Du er storebror, da. Ja, det er du. Dejlig storebror, er du ikke også? Hvad? Ja. Åh, ja. Er han syg? Er han syg? Nej, du er ikke sød. Er han ikke syg? Niklas, nu skal du være ordentlig. Du er da også syg. Er du ikke det? Er du sød, Niklas? Ja, du er syg, er du ikke også? Jeg venter om mange. Ja, du er så dejlig. Ja. Du er da faktisk så dejlig, dreng. Jeg skulle mor have, ikke også? Det er så hyggeligt. Ja. Hvor er du så sød? Hvad? Ja. Tak skal du have. Mamma og mor. Ja, det var mig. Er du færdig? Nej. Jeg er ikke færdig. Hvor er det godt hen? Ja, det var en god lyd, du lavede der. Hvor har du den? Det var rigtig god lyd, du Nå, lavede. hvor er den herovre jo. Ja. Så du spiser den. Kom herover. Skal vi ud på en tur? Skal vi ud gå en lille tur, så vi har en lille bøvs? Skal du spise Ja. der? Du er da social. Vi kan også sætte dig ned i en...